Når I skal downloade programmet Audacity, så klikker I på selve timen. Derefter klikker I på linket hernede. Så kommer I ind til Audacitys download side. Og her er to bokser. Her skal I vælge den venstre boks herovre, den der hedder 1.2 Series. Og der skal I vælge det styresystem, som passer til jeres computer. Har I en almindelig PC, vælger I Windows. Har I en Mac-computer, vælger I Mac OS. Da jeg har en Mac-computer, vælger jeg Mac OS. Så bliver jeg bedt om at vælge, hvilken type computer I har. Og I har alle sammen det, der hedder en Intel-computer, så I vælger bare den øverste heroppe. Og så bliver jeg så bedt om at gemme eller åbne programmet her. OK. Jeg har allerede downloadet programmet til min computer en gang, så derfor går det lidt hurtigere, end jeg nu skal gøre det her. Audacity. Så spørger den, om jeg er sikker på, om jeg vil hente eller åbne det her program, som er hentet fra nettet, og det er jeg sikker på, for det er et sikkert program, så det er der ikke nogen problemer i. Så jeg trykker bare åbne. Sådan her. Nu har jeg åbnet Audacity, og nu vil jeg gerne lave min lydfil. Så trykker jeg på optag-ikonet heroppe. Shall I compare thee to a summer's day? Thou art more lovely and more temperate. Trykker på stop, når jeg er færdig. Hvis jeg gerne vil høre min lydfil, så trykker jeg på play. Shall I compare thee to a summer's day? Thou art more lovely and more temperate. Sådan. Nu vil jeg gerne gemme min lydfil. Allerførst så skal jeg gemme det ved at trykke Save Project. Så fortæller den mig, at det kan jeg godt, men de fleste andre computere kan ikke læse den her. Derfor skal jeg bagefter, efter jeg har gemt det, eksportere det. Men jeg skal altså først gemme projektet. Jeg trykker OK. Så skal jeg give den et navn. Lige nu står der Untitled. Jeg giver den mit eget navn. Søren. Jeg trykker Save. Så er den gemt. Og jeg gemte mit på skrivebordet, men I kan selvfølgelig gemme filen hvor som helst på jeres computer. Nu skal jeg eksportere filen som en anden format. Medmindre man har en MP3-koder på sin computer, og det har I formodentlig ikke, så skal man vælge at eksportere den som en WAV-fil. Og jeg trykker på linket her. Save as Søren, det var det navn jeg gav den, på mit skrivebord. Og jeg trykker save. Nu har jeg allerede en fil, der hedder det samme, så jeg trykker bare replace. Sådan der. Så skal vi se, om den ligger. Det gør den sørmer. Søren.wav. Skal vi høre, om den fungerer. Shall I compare thee to a summer's day? Thou art more lovely and more temperate. Gjorde den sørmer. Det eneste, I så mangler nu, det er at uploade jeres fil til Lecture. Det var det hele. Vi ses på mandag. Hej.